Jeg hedder Morten Skjoldær. Det er et ungt billede, det ved jeg godt. Det var det, jeg havde. Håret er stort set det samme stadigvæk. Lidt kortere og lidt mere grå. Jeg har arbejdet med fødder i 25 år. Og da jeg blev færdig uddannet som fysioterapeut, så tænkte jeg, at det eddermame ikke særlig sexet at arbejde med fødder. Men det synes jeg faktisk, det er alligevel. Så måden, jeg anskuer min fysioterapi på, det er faktisk fra fødderne og op igennem systemet. Så kan der være nogen, der sidder her og synes, det er bedre, at vi kigger fra bækkenet og ned efter alt muligt andet. Det er helt i orden. I skal gøre det, I er vant til at gøre. Jeg præsenterer bare, hvordan jeg ser fysioterapi og måden at arbejde med fodrelaterede problemstillinger. Når jeg kigger på fødder ind på klinikken Fys Danmark oppe i Aalborg, så er jeg omkring AB som fysioterapeut for deres første hold. Det er ikke i Superligaen længere, så det har været sjovere at holde de her foredrag. Vi er i første division, ikke engang i toppen af første. Vi er sådan lige sub-top af første division. Men der er plads til at komme fremad. Så det skal vi nok forhåbentlig komme de næste par dage. Og ellers så er jeg omkring landsholdet som fysioterapeut også der. På samme måde som Anders også er. Jeg træffer nogle beslutninger derinde omkring fodboldspillere på højt niveau. Det skal jeg ikke snakke om i dag. Vi har også nogle spændende kampe her i marts måned, så det springer vi over. Jeg har holdt foredrag før i Hvidovre. Cirka dengang det billede blev taget for 15 år siden nede ved Helle. Der holdt jeg i kø på Køge Bugt motorvejen i en sommerdag. Jeg kampsvedte. Jeg havde taget en ny, pæn skjort på. Den var gennemblødt. Jeg havde skjolder under ærmerne. Jeg havde skjolder på ryggen. Jeg var lige en lort. På tøjet i hvert fald. Så kommer jeg op på klinikken til Helle og siger, det er helt skidt, jeg kan ikke undervise, når jeg står her og skal undervise i såler og sådan nogle ting der. Kan jeg ikke låne en t-shirt? Det siger Helle. Jo, fedt, kan du selvfølgelig. Ja, jeg kunne godt låne en t-shirt. Det var en damemodel, small, så den sad her og her. Det var ikke, jeg ved ikke om det var så kønt. Det var god undervisning, så selve manuskriptet var skide godt omkring Supersol, men det var ikke en god performance, så det beklager jeg stadigvæk, og det er 15 år siden, jeg har stadigvæk meget ret om det. Nu skal jeg snakke navigraf i kombination med fodundersøgelser. Jeg har, som jeg sagt før, arbejdet med fødder i mange år, og jeg har altid ledt efter, hvad er det, der gør, at jeg kan blive en bedre fysioterapeut på fødder, og dermed også den måde, det påvirker kroppen op igennem systemet. Så har jeg kommet omkring Claus og Lars på det her navigrafsystem, som giver mig noget data til at træffe mine beslutninger. Jeg kan sagtens stå og sige, hvad jeg ser, og jeg kan også godt fortælle min patient, eller forsøge at overbevise dem, eller bilde dem ind, hvad det er, jeg ser. Men jeg har altid savnet en eller anden form for data, til at kunne underbygge det, jeg har set. Og når jeg ser dem igen 3 måneder senere, eller 6 måneder senere, når de var hjemme at træne med artrosamid i knæet, og hvad nu de har haft, så kan jeg se og sige, at det her, når vi har trænet sådan her, så bliver det bedre, fordi vi kan se, at dataen retter sig på den måde, vi gerne vil. Så derfor, jeg står her ikke som sælger, vil jeg gerne lige sige, jeg står ikke som sælger af Navigraf. Jeg står, fordi jeg bruger det i Aalborg, og fordi jeg synes, det er et rigtig godt værktøj til den måde, jeg vil gerne vil arbejde med fysioterapi på. Så når I skal stille kritiske spørgsmål, det må I gerne gøre til mig, eller til de andre, der kommer på bagefter, men jeg ser det som et værktøj, der kan hjælpe mig til at blive bedre til at træffe mine beslutninger som fysioterapeut, og dermed give noget bedre viden til mine patienter. Og så er der selvfølgelig også en måde at sige, at vi vil gerne udvikle vores fag. Jamen det her det er også en måde at sige, at det her det koster også nogle penge, fordi vi giver noget bedre viden til vores patienter. Så det skal nok komme ind på lidt senere. Det er fedt, der sidder nogle unge mennesker, det synes jeg virkelig, det er. I skal bare frem i bussen. Lad være med at gemme jer ned bagved. I har masser af mulighed for at påvirke det her. Og når I bliver gode til den her del, så kan I også bedre komme ud til de andre klinikker og sige, nu det her kan vi også tilbyde til de klinikker her. Så bare bid jer fast. Det synes jeg er fedt. Vi ved, når vi bevæger os enten i gang eller i løb, at så påvirker vi den måde kroppen den støddæmper på. Så vi har en velfungerende krop, jamen så støddæmper kroppen egentlig af sig selv op igennem systemet. Når vi kigger på det på ganganalyse eller på løbeanalyser, så ved vi alt efter, hvordan vi laver vores fodisæt, jamen så sker der en belastning. Hvis vi gør det i bare tæer, og vi laver hælisæt, så lander vi med hårdt tryk på hælen, det afflader, i takt med, at vi går 2 år for hen og klar til nyt fodisæt. Så fodens opbygning, måden fedtpuden på hælen den fungerer på, vores pronationsbevægelse, ikke?
Den er super vigtig i forhold til at have en støddæmpende effekt på vores krop. Og støddæmpningen, den går hele vejen op igennem systemet. Så hvis vores underben ikke er fleksibel nok, jamen så er vi nødt til at støde dem enten længere op i systemet, i ryggen eller i hofterne. Så vi er nødt til at have støddæmpning, når vi bevæger os. Ellers kan vi ikke løbe. Hvis vi løber alt for stivben, så får vi for mange stød op igennem, så ryster vi centralcomputeren, og så bliver det ikke godt. Hvis vi tager sko på, så ved vi, at vi får et lille bounce på grafen, når vi kigger på støddæmpning, fordi skoen er blød i hælen. Den tager noget af støddæmpning, til vi kommer frem og ruller. Måden, vi kan se vores pronationsbevægelse på, hvad er det? Hvad kigger vi på normalt, når vi er idrætsfysioterapeuter og andet? Hvad kan være en indikator for ens pronationsbevægelse? Navikular drop, ikke? Så det er ikke fordi vores navikulare knogle, der har den store betydning, men den er med til at vise os, hvordan vores fod bevæger sig. Så når vi laver fodisæt, og vi laver, at den mediale svangbue, den bliver affladet, så vil navicular droppe. Okay? Hvis ikke det fungerer, jamen så er der et hav af problemstillinger, som vi kan forholde os til som fysioterapeuter. Det er derfor, det er fedt at arbejde med fødder. Det er roden til alt ondt. Hvis ikke I er fodnørder nu, så skal I sørge for at blive det, for det er eddermame spændende det her. Så alt det her kan forklares ned for foden af. Jeg siger ikke, alt kan helbredes ned for foden af, men det kan forklares i en eller anden sammenhæng, hvis vi kigger på de her fodproblemer. Vi kan også gå mere ned og sige helt de kendte problematikker. Jamen vi ved, de her ting kan påvirkes fra foden af. Rygpatienten, så begynder vi at være lidt mere søgte i vores argumenter, men vi kan forklare nogle af rygproblematikkerne ned fra fødderne af. Okay? Det afhænger af, det er jo, når vi kigger på foden, fodisættet. Nu gør jeg det lidt hurtigere i dag, fordi I ser lidt trætte ud og lidt sultne ud. Men det er fra hælisættet, så det er almindelig ganganalyse eller løbeanalyse, hvis vi kigger på hælisættet. Det er ikke løbestigsanalyse, hvor de er fremme på forfoden og laver forfodsløb og alt muligt andet. Det er en anden tilgang til det. Men det handler om hælisæt, ned at have kontakt med 5. metatars, ned at have kontakt med 1. metatars, afvikle hen over forfoden, resupinere, klar til at sætte foden i igen. Det er også den, I har lært på skolen, også på Sjælland. Check. Goodie. Det er det optimale fodisæt. Det vil sige, at det fungerer, når vi sætter hælen lige, får fat med 5. metatars, får fat med 1. metatars, aflader mediale længdebue herinde, den falder ned i underlaget. Vi laver windlass-effekten. Kan I huske den også fra skolen af? Der er en, der kan huske den. Har I ikke haft den? Windlass-effekten, det er, når man dorsalflekterer tæerne, så spænder fascien op, fascia plantaris op, så resupinerer, så ryger knoglerne op på plads igen, så kan man lave sit toe off, sætte foden i igen. I har lært det på et tidspunkt. Den er der. Ellers så gå hjem og læse på windlass-effekten. Så når I kigger på billedet op, I skal lige forestille jer, at vi har skåret tæerne væk, så vi kun kigger ind på metatarsknoglerne heroppe. Så hælisættet, kontakt med 5. metatars, full load, kontakt med 1. metatars. Okay? Det jeg gør, eller det jeg gjorde i gamle dage, når jeg lavede min holdningsanalyse på mine patienter, det var, at jeg kiggede alt det her igennem og forsøgte at forklare det ned fra fødderne af, hvordan det hang sammen. Så jeg kigger på de her ting, krydser af i mit skema, noterer i min journal, fodens placering, akillessenets vinkel, forfodens stilling, alt det her fejsline. Fejsline kommer jeg lige til om lidt, den er vigtig. Så det kiggede jeg på i forhold til at kunne forklare, hvorfor folk havde problemer, skader, overbelastningsproblematikker. Især fejsline, når jeg har sat nogle store prikker for lige at vise tydeligheden af det. Men vi laver en markering på bunden af medial malleol. Så laver vi en markering på det prominente punkt på tuberositas tibia. Hold kæft. Naviculare. Yes. Og så på midten af 1. metatars. De 3 punkter brugte vi til en linje, og så kunne vi se, om folk var proneret i mere eller mindre grad. Ikke? Hyperpronationen ligger helt fladt. Det kan man være i en grad 1, 2 eller 3. Men det gav os en indikation på, hvordan folk de bevæger sig, når de står stille,
Vi kan se, at de falder ned i belastning, har en flad fod, tendens til hyperpronation. Eller også, at den lå lidt højere, så de havde en PSK, altså en hulfod, så den lå lidt højere derinde. Det gav os jo et indtryk på, hvad er det for en patienttype, vi får ind ad døren, og hvordan kan vi hjælpe dem med at få succes med deres behandling. Så jeg indtegnede fejlsline, så markerede jeg tuberose tibia, det er derfor, jeg kom til at sige den. Den er der på. Kiggede på akillessenen, om den knækkede over på bagfoden. Så gik jeg igennem mine aktive og passive test, og jeg lavede min grove test for at se, hvad sker der nede i foden, når vi bevæger folk. Alt det her, som vi formentlig også har lavet på nogle idrætsfysisk kurser og alt det her. Så det er nogle gode test, de fungerer stadigvæk, men jeg fik ikke noget data ud af det. Så det var svært for mig at sige, hvordan de reagerede under belastning. Fordi det er ikke altid, vi får folk ind, der er fuldstændig optimalt placeret i deres fodafvikling. Vi kan få nogen ind, der har for dårlig stødabsorbering, for hurtig affladning af længdebuen, eller også, at de simpelthen ikke, de har bare kavusfod, så de ikke kommer ned og belaster ned på medialsiden, at de står alt for højt i deres fodbue. I kender dem godt forud fra klinikkerne. Så alt det her kan være med til at give problemstillinger i fod og underben og ben, for den sags skyld. Nu tog jeg en skinnebensproblematik med. Hvis man kommer ind på klinikken, har ondt i skinnebenet, men har en kavusfod, altså en hulfod, hvad er det så, vi gerne vil med dem? Det er helt simpelt. Vil vi træne dem? Vil vi udspænde dem? Vil vi... Hvem vil gerne udspænde dem, og hvem vil gerne træne dem? Og med træning der mener jeg at lave øvelser, der gør, at de bliver stærkere og mere spændstige. Det er en kavusfod, det er skinnebensbetændelser. Det er ikke farligt, det er helt klassisk. I må også gerne skyde forkert, det gør ikke noget. Ja, det er nemlig stiv nok i forvejen. Så hvis ikke vi kigger på fødderne, og ved, at det er en kavusfod, så begynder vi at give dem øvelser, fordi det ved vi, at skinnebensbetændelser skal have. De skal trænes. Men kavusfoden skal ikke nødvendigvis trænes. De skal mobiliseres, udspændes. Vi skal se dem bevæge sig, i stedet for at gå på deres stive fødder. Og omvendt, hvis det er en pes planus, som falder fuldstændig ned og ligger som en pose løse knogler ned på gulvet, skal de så udspændes, eller skal de trænes? Kan I se problematikken i det? Det er en gruppe, det er den samme patientgruppe med smerter. De ved bare ikke selv, om de skal træne, eller de skal udspændes. Giver det mening? Giver det mening? Tjek. Så derfor er det vigtigt, at vi får kigget på folk uden strømper på. Vi får tegnet fejlsline ind, og vi får testet dem. For så kan vi begynde at sige til dem, den der sål, vi har givet dig, eller den der sko, du går i, den er for dårlig eller for god. Altså, vi kan give dem nogle gode råd, samtidig med, vi udspænder dem, eller vi træner dem, alt efter hvad de fejler. Det er det grund til, at jeg står her. Det er, fordi jeg synes, I skal være med på det. Jeg synes, det er så fedt, det her, at begynde at få noget data. Men jeg kan ikke lave data alene i Aalborg. Det bliver alt, så dygtig er jeg ikke. Så jeg skal have nogen med, der gider at kigge på fødder på samme måde, som jeg synes er fedt at gøre på. Så det her er ligesom det første seminar på at få nogle first mover med ind, så vi kommer væk fra det her, ikke fordi det er forkert, men fordi vi kan ikke give patienten en fed oplevelse af, at de bliver undersøgt ordentligt. Vi skal overgive dem noget, kigge på dem på en fodscanner, for at se, hvordan de står på deres fødder, hvordan de belaster statisk, og så skal vi kombinere det med at lave et dynamisk scan, ganganalyse, når de har den her navigraf på. For så får vi noget data, vi kan træne ud fra, eller stimulere ud fra, eller fortælle patienten, hvordan det fungerer, også om 3 måneder. Så det er det, I skal være med til, hvis I synes, det er interessant. Claus og Lars kommer ind på kasserne og alt muligt andet opbygning. Jeg skal bare fortælle jer, hvorfor det er fedt, det her. Det er det, I får på jeres telefon, når I laver jeres undersøgelse. Du sagde noget før med statisk versus dynamisk. Ja. Alle de andre systemer, der er på markedet, Ja. er de statiske? Nej, der er også 3D-scanner. Der er dynamiske scanning. Der er også, man kan lave, digisoles ind i den sko, masse ledninger, man kobler på, og så går folk hen over gulvet med det. Du kan sagtens få nogle dynamiske resultater. Okay. Det her, det er bare simplificeret, og så er det noget nemmere for os at bruge i klinikken. Det vil sige, at det tager ikke nær så lang tid. Vi får data præsenteret in your face. Patienten kan se det, vi kan se det.
Så det bliver bare markant hurtigere. Ikke fordi ting skal være hurtigt, men det er mere venligt. Det andet er meget omstændigt. Det vil sige, at jeg kommer til at bruge meget tid på det. Så er det ikke en case, der er ikke ret mange af mine erfaringer, der bruger det ude i klinikkerne, fordi det bliver for omstændigt. Lidt ligesom løbestilsanalysen. Det er ikke til de mange, det er til de få udvalgte. Men kan man så bare sende det der til en, der laver sålen, for eksempel? Ja, det vil man kunne. Hvis ikke du selv laver sålen. I princippet kan man lave sålen eller MBT-skolen, eller hvad nu man bruger til det her. Ja. Eller lave træningen. Altså, der kommer også et træningsmodul på det her på et tidspunkt. Så kan man træne patienten og sige, når du laver de her øvelser, jeg kan se, at du har lavet de her øvelser, vi kan også se, at din fod ændrer sig i statur. Så giver det mening. Hvad? Dem uploader du bare i Physio. Ja, lige nøjagtigt. Så her er det, I ser på jeres iPhone, når I har testet af. Her er grafen, som vi kigger på. Hernede kan vi se alt dataen på den her patient, som mig selv. Så jeg kan se, at jeg har en sål i min sko, når jeg går her. Derfor ser mit resultat sådan her ud. Det her, det er min første, og min anden måling. Så herover dropper 7,6 på min venstre, og på min 7,18 på min højre. Det er den måde, når jeg går hen over gulvet her i 30 sekunder i bare tær, så er det sådan, mit drop ser ud. Det vil sige, at mine 2 grafer ser sådan her ud. Enten så er det her en outlier, altså et falsk positivt bevægemønster, eller så er det fordi, jeg vender rundt, fordi vores gang ikke var længere, og det er det sidste. Så da jeg vender her, så bliver mit mønster selvfølgelig, så ser det anderledes ud. Herover kan I se, her er spidserne, som jeg viste jer før, barfods spikene. Herover bliver belastningen lige pludselig mindre. De bliver mindre spidse, de bliver lidt anderledes i deres forløb. Der har jeg både sko på, og jeg har en blød sål i min sko. Til gengæld belaster jeg også kun med 4,3. Så hvis vi på et tidspunkt kan sige, det siger jeg ikke, vi kan sige nu, men hvis vi på et tidspunkt kan sige, når du er barfod ud og løbe, Morten, 5 km, så belaster du et drop på dine fødder, eller på 7,6. Hvis du tager sko og såler i, så belaster du et drop kun på 4,3 eller 4,4. Det vil sige, så kan jeg nedsætte belastningen i min krop, når jeg løber mine 10 km, eller mine 5 km, eller min maratonløb. Eller hvis jeg går 7 timer på betongulv ude på fiskefabrikken herude i Hvid, det ved jeg ikke, om jeg har i Hvidovre, men et eller andet fabrik herude i Hvidovre. Så det her, det er det, jeg drømmer om på et tidspunkt, vi kan begynde at konkludere noget på de her målinger, fordi vi har en masse data. Og patienten kan forstå, at din sål hjælper dig faktisk til at belaste mindre omkring dine fødder. Giver det mening? Jeg har lidt spørgsmål. Ja. Det vil sige, at mindre belastning er et tegn på, at det er bedre, fordi det kan vel også godt være, at der bare er nedsat mobilitet i det. Lige nøjagtigt. Men det vil jo også vise sig herovre, altså medmindre de har fået mindre mobilitet ved at gå over i en træsko. Ja. Fordi du vil også se den på, når du laver barfodstesten først, så vil du finde ud af, hvad er deres mønster i barefødder, og hvad vil du se i det fodtøj, de går i. Vi kan prøve at vise det lige om lidt, hvis der er nogen af jer, der donerer jeres krop til videnskaben, så kan vi prøve at lave en test heroppe, og så kan I selv få lov til at prøve bagefter på de der ligger fremme på bordene. Men det er jo ikke sådan, at det her det er den endegyldige sandhed, og jeg kan sige, at alting kan forklares ned fra fødderne. Sådan er det jo ikke. Din motoriske erfaring, den måde du normalt støddæmper på. Vi er jo heldige med, at langt de fleste af vores patienter har jo ondt, når de kommer ind til os. Så det handler om, som I sagde før, finde de rigtige patienter. Fortæl dem, hvis du går i din dårlige Kawasaki-sko, eller hvad det nu hedder, Ox, eller hvad, det ved I meget mere om, de der dårlige fodtøj, de findes. Hvis de går i dem, så kan du se, at du støddæmper ikke. Hvis du går i den her løbesko, så får du en anden støddæmpning på. Det vil sige, så aflaster du, når du går ude i køkkenet og går 8 timer derude, og du har ondt i dine knæ eller ondt i dine fødder, når du går hjem fra arbejde. Så kan vi lige pludselig begynde at forklare, hvorfor det hænger sammen. Men det er ikke sådan, at det er den endegyldige sandhed på alle problemstillinger. Vi skal stadigvæk have værktøjskassen op af rygsækken og sige, jeg mobiliserer, eller jeg behandler dig sådan der, eller jeg træner dig sådan der. Så det er ikke sådan, at det her det udelukker alt det andet. Det vi gør i Aalborg, og det jeg siger ikke, I skal gøre det samme, men det vi gør, hvis folk kommer ind, og jeg vurderer, når jeg har en patient inden, jeg vurderer, at det kunne være rigtig godt at se dig med navigrafen på.
så bruger jeg det som en del af min undersøgelse, så koster det ikke ekstra for patienten. Så er det mig, der har vurderet, det synes jeg er en god idé for at få et argument for, at du skal træne de næste 3 måneder hos os, eller du skal have en sål eller et eller andet. Så er det mig, der tager vurderingen, så lægger jeg det ind i min undersøgelse. Hvis patienten enten via hjemmesiden eller selv kommer ind, fordi de har hørt om os ude i byen og siger, jeg vil faktisk gerne have undersøgt, om det her det kan hjælpe mig, så tager jeg 350 kroner for det, eller bruger mit henvisning, eller bruger mit forsikringsforløb med betalt af forsikringsselskabet. Og så er der jeg 249 for at lave undersøgelsen med Navigraf. Det er sådan, jeg vælger at gøre det. Hvis de kommer og beder om den helt store, når de kommer og beder, der er nogle enkelte i Aalborg, der kommer og beder om den store, jamen så er vi ude at lave ganganalysen, vi er ude at lave træningsprogram til dem, vi er ude at lave, så tager vi en time, så vi bruger mere tid med patienten, så koster det også lidt mere at være hos os. Og stadigvæk så er der jeg mit Navigraf-tillæg. Giver det mening? Så det er en ekstra, for mig er det en ekstra ydelse, patienten får, ud over det, de normalt forventer, når de kommer ind til os. Det kan man diskutere på sin egen klinik, hvad man synes er rigtigt eller forkert. Det er den måde, vi gør det på i Aalborg. Du tager 249, korrekt? Det kommer det her. 249, altså normal ydelse. Hvad man nu synes. Så vi laver det, der hedder en Atrix fodscanning sammen med. Det vil sige, når jeg har min patient, jeg tegner fejsline ind, som jeg viser lige om lidt, i fysisk form, så går vi ned til scanneren. Jeg står heldigvis cirka 100 meter væk på vores klinik. Der går vi ned. Jeg sætter Navigrafen på briksen, så går vi ned til scanneren. Så har jeg mit første scan. Bare fod ned til scanneren. Så stiller jeg dem op på fodscanneren. Så forklarer jeg dem, hvordan de belaster i statisk tilstand. Hvilke trykfelter de står på, om de har høj eller lav svang. Så den fodscanner, vi har, den anbefaler, hvis det er nødvendigt, en sål til patienten. Jeg sælger ikke noget, jeg siger bare, at den anbefaler, at du skal have en sål i din sko. Så går vi ud og henter sålen, putter dem i, og så går vi tilbage med sålen i skoen. Det vil sige, så får jeg min nummer 2 scan. Og så kan vi snakke om, hvad gør den her sål, hvad gør det her træningsprogram for dig. Men vi har 2 datakilder. Vi har både Atrix-scanneren, og vi har Navigrafen. Det er på ingen, jeg siger ikke, I skal både have en scanner og en Navigraf. I kan sagtens gøre det her kun med Navigrafen. Det er fint data til at diskutere ud fra med jeres patienter. Jeg synes, I skal give det noget værdi, fordi det er det bedste for vores fag, at det vi laver, det har noget værdi. Det var lige politisk opstød. Hvad koster scanneren? Hvis du bare kommer ind fra gaden, så er det de 2 beløb, der kommer der. Nej, jeg tænker, hvis du skal... Ja, men hvis jeg bruger det som, ligesom jeg bruger ultralydsscanneren. Nå, så køb en scanner. For helvede, det koster 45.000, tror jeg. Okay, det er sådan dyrt, så Ja, det er lidt på samme, jeg sammenligner lidt med en ultralydsscanner. Ja. Men til gengæld vil jeg sige, at i Aalborg sælger vi også 1000 såler om året. Så det er ikke, fordi det er ikke en dårlig investering. Og det er et super godt pædagogisk værktøj til vores patienter.